mere attraktivt at bosætte sig på øerne, og her er færgeudgiften helt central. Det der er brug for, det er, at der kommer mennesker med fast syn på sagen, som har en fantastisk idé og en masse energi til at få ting ud, og får de samme muligheder. Så der kan man skabe et helt andet grundlag ved at sørge for at udvide de her omkostninger og hensyn. Vi går ud nord på Lilleø og kigger over mod Fejø. Vi kan se Fejø Kirke og i tusindvis af svaner, som ikke kan flyve, fordi de har fælles vingfirma. Der er en ros eller fællesvaner. Når man er målet, så er det fint. Vi slutter vores besøg på Askø sammen med en menighed, som har landets højeste kirkegangsprocent, omkring de 25. Men hvor meningerne brydes, og præsten Jeanette Braun ved, at hun ikke er specielt velkommen hos menighedsrådsformand Eivind Sørensen, fordi hun er kvinde. En præst er jo en mand. Lægger du an til hvor til i morgen? Hvordan har du været for hende at blive præst på Askø? Det tror jeg er et specielt folkefærd, og når det kommer til København, så er det udstillingskvinderne, der foregår her. Og på den måde er det en spændende oplevelse for mig at komme. Kærligheden kan ikke svinge sig frem. Den må altid tålmodigt vente på at blive talt ud. Hvordan påvirker det Jeanette Braun, at hendes formand for menighedsrådet er Indre Mission? Det er ikke altid lige for enkelhed i følgegræn, skal jeg sige på den måde. Men de finder ud af det med hovedet, og det er også en udfordring noget i tiden for mig at udsætte sig af sådan nogle holdninger. Og så fordi vi kan leve på at leve, og det ved jeg og finde ud af det, vi lever. Det er en god gruppe. Jeg er en ø med kant, som det hedder med et moderne udtryk, men hvor en gammeldags dyd, som respekt for den andens mening, alligevel synes at file kanterne til, så alle kan være her. Nu tager vi turen tilbage til 1600-tallet, hvor heksebådene for alvor flammede Danmark. Dokumentar om heksejagt og lidt. Deres kunst er deres liv. Et år af hovedglas. Må de komme og kigge her?